Fredag den 9. september kl. 10-12 præsenterer Krepetal i samarbejde med Aldebaran Robotics og Teknologisk Institut robotten Nao. Nao-robotten kan bruges til mange spændende slags projekter, også tværfaglige projekter, og det kunne være super sejt at have muligheden for at bruge den til fremtidige semesterprojekter på RUC. Kom og hør alt om robotten og oplev en demonstration af, hvad den kan.